Hej og velkommen til den her meditation for fornyelse af energien i krop og sind. Start med at sætte dig godt til rette eller lægge dig ned. Og indstil dig nu på at tage de næste cirka 10 minutter til dig. Forestil dig, at din opmærksomhed på den ydre verden langsomt vender mere og mere ind mod din egen krop. Som følehorn på en snegl, der trækker sig tilbage. Den her tid er din. Og træk nu vejret dybt 3 gange. Ind igennem næsen, fyld din krop op med luft, som var du en ballon. Hele vejen ned i bunden af din mave. Og op i brystkassen. Og det du giver slip, så lader du bare luften flyde ud. Træk vejret dybt ind. Fyld din krop op med luft. Og på en udånding, der giver du slip på eventuelle spændinger i din krop. Og træk vejret dybt ind en sidste gang. Og på udåndingen lader du endnu mere ro og afslappethed indfinde sig i din krop. Hvis du ikke allerede har gjort det, så kan du lukke øjnene. Du kan altid vende tilbage til lyden af min stemme, eller lyden af floden i baggrunden, hvis dine tanker de begynder at banke på og vil have din opmærksomhed. Så skal du falde ind der, hvor du er i meditationen og vende tilbage til fokus. Og forestil dig eller visualiser nu, at du sidder i morgensolen. At solens stråler lyser ind i dit ansigt og varmer dit ansigt. Rammer dig på panden og kinderne. Og dit ansigt responderer på solens stråler med et smil. Smil, der breder sig ud i dit ansigt. Mærk, hvordan solens varme og stråler ind i hele dit hoved. Forsiden af hovedet og bagsiden af hovedet bliver fuldstændig lyst op af solens varme og stråler. Og mærk, hvordan solen og varmen stråler flyder ned igennem din rygsøjle. Spreder sig ud over din ryg. Og lyser hele ryggen op. Strømmer ind igennem ansigtet, igennem hovedet, ned igennem nakken, ned over ryggen. Og langsomt ud i kroppen. Ud i alle celler. Blødt igennem alle muskler. Hele vejen ud til dine tåspidser og dine fingerspidser. Og hvis der er nogle mørkere områder, eller der opstår blokeringer, så kan du på en udånding
Lad blokeringerne eller den mørke energi flyde ud af din mund som røg, som bliver absorberet af jorden og transformeret til ny energi. Se hvordan at røgen den bare flyder ud af din mund. Den energi, som du ikke længere har brug for. Det kan være negativitet eller gamle mønstre, gamle tanker, som ikke længere nærer dig. Det kan være blokeringer i kroppen, som du kan give slip på og transformere til røg, der på din udånding flyver bort. Og du giver lov til, at solens stråler får lov til at lyse områderne op i din krop. Så du til sidst er fuldstændig oplyst af solens stråler. Mærk afslappetheden i din krop. Mærk, hvordan du oplader. Det kan være, der er områder i kroppen, som du lægger mere mærke til end andre. Og bare observer nysgerrigt. Mærk, hvordan smilet i dit ansigt spreder sig som et smil i dit hjerte. Forestil dig, at du kan se ned på dit hjerte og mærke et smil i dit bryst. Og på en dyb vejrtrækning trækker du lyset helt ind i din krop. Og lader lyset skinne endnu varmere. Og det samler sig i dit hjerte sammen med smilet. Som om at solens stråler planter sig i dit hjerte. Så du kan bære et lille stykke af solen med dig i dit hjerte, som lyser dig op indenfra. En sol i brystet. Mærk, hvordan du i dig selv kan bære det her smil med dig videre ud i dagen. I det du bliver mere bevidst om lydene omkring dig. Underlaget du sidder på. Og din egen vejrtrækning. Du gør dig langsomt klar til at vende tilbage til det sted du befinder dig her og nu. Med en sol i dit bryst og et smil i dit hjerte, kan du nu gå ud i din dag. Og når du er klar, så kan du langsomt blinke øjnene åbne. Og kig rundt der, hvor du er. Observer dine omgivelser. Og begynd at bevæge dine hænder og fødder. Og langsomt kan du bevæge hele din krop.
Du kan strække dig, hvis du har brug for det. Meditationen, den er nu over. Jeg ønsker dig en dejlig dag. Tak for nu.